Egoet og cellerne hader forandring. Det har vi også talt om. De store hader det. Det er sådan, et helt hold af teenager. Hvis man siger, skulle vi ikke? Nej. Hvad til? Nej, jeg har prøvet det. Jeg gider det ikke. Det er dårligt, det er dyrt, det er dumt. Og det er den her energi, sådan en helt energi. Egoet og cellerne vil gerne gøre det samme, som de altid har gjort, på det samme tidspunkt, på den samme måde. Hvis der bare bliver en lille grad varmere, eller nu er vi i Dubai, altså det er den vej, ikke? Så det er det, I ligesom slås med. I sidder der på sjælsplanet og connecter og får visioner, kunne det ikke være fedt og sådan noget, så skal I igennem sådan 80.000 teenager, der står inde i parken og siger, Kan I mærke, hvor tungt det er? Og hvis man så er sensitiv, og man mærker deres følelser lige så meget som sin egen, det er der også mange af jer, der gør, så skal man virkelig være viljestærk, for man står, we can do it. Altså det bliver sådan, glem det. Er det ikke rigtigt? Og det er derfor, I har det, som er mange af jeres visioner. Glem det. Fordi med det mindset og alt det ballade, så er det faktisk ligegyldigt. Så det er rigtigt, at vi skal jo ikke gå sådan her og være i peak glæde tilstand fra morgen til aften. Men det vi ønsker os, skal give os glæde. Det er bare for, ja, og nogle gange så må vi erkende, at det vi troede, vi ønskede os, ikke giver os glæde, når vi så har fået det ned på det fysiske plan. Fordi vi faktisk har været urealistiske, fordi vi ikke har så mange erfaringer på det fysiske plan inden for det område. Men jeg har ikke endnu selv oplevet, at jeg skulle gøre noget, jeg ikke har prøvet før, og jeg ikke stod i parken med de 80.000 teenager. Og man kan se, ja. Ja, og det er jo den, vi ikke rigtig deler med hinanden. Altså, nogen gør, de laver jo sådan en hel karriere ud af, at jeg står i parken og prøver at se, alle kan stoppe, og alle er syge og sure. Så det er jo en strategi at være i verden på. De fleste af os, når vi poster et billede på Instagram, så ligger der jo sådan 40 valg og beslutninger, inden vi nåede dertil. Så ved, at når I skal gøre noget nyt, noget I aldrig har gjort før, så skal I for det første handle på en anden måde, og I skal gøre noget, som egoet og tankerne ikke har prøvet før, så de begynder at te sig. Og det er bare irriterende, og især for visionære. Det er jo derfor, vi siger, at jeg læser en bog mere. Jeg dropper det der, jeg skulle handle på. Eller man kører på det, man kender. Især også jo ældre man bliver, man ved, det er godt, og det er godt. Vi overgår ikke rigtigt, skal vi tage derhen i år? Vi har ikke været der før, og hvem ved, hvad de serverer på den restaurant? Og man bliver sådan sat i både krops, sind og ikke ånd, men den lukker man ned for, ikke? Vores viden, den skal integreres på celleplan, og det skal være visdom, og det skal være væren. Kan I se det? Så sjælen kommunikerer via glæden ned til mindsetet, som har forstået, at jeg skal kun handle ud fra glæde som en overordnet plan, så kan det godt være, at jeg skal igennem de der 80.000 i parken, og det ikke bliver så glædelsesfuldt hele vejen, for jeg har ikke gjort det før. Men når jeg handler der og gør noget andet, end jeg plejer at gøre, så får jeg et andet resultat på det fysiske plan. Hvis det er nærende, så hører jeg, sætter hak, og så ved jeg, at lige i kølvandet, det kommer der nyt ting, jeg gerne vil. Og så starter hele processen forfra igen, ikke?